Så kan den selv komme med. Hvis du lige vender den om på ryggen, kan du det? Nu. Nej. Så vi lige kan se det der orange. Nej, det er den selvfølgelig ikke så glad for. Nej. Det var fint. Nu har vi set det. Så kan den få lov til at slippe. Vi skal på jagt igen. Ja. Det var en fin salamander. Jeg tror, det er en bjergsalamander. Sådan en. Det kan så ikke gå i kjernen. Nej, kalder han bare. Så. Ja.